Dette program indeholder rekonstruktioner samt eksplicit indhold og sprog. I weekenden fra den 22. til 24. juni 1984 blev der begået drab af en ukendt gerningsmand. Og det er ret dramatisk, det der er sket, og ret usædvanligt, det der er sket. Fordi den 78-årige Maj Hvid blev knivdræbt med ca. 80 knivstik. Hvorfor skulle hun dø på denne brutale måde? Havde hun givet anledning til, at hun skulle dræbes? Drabet på Maj Hvid fortjener at blive opklaret. Ved du noget, der er relevant for opklaring af den her sag, så er der kun én vej. At kontakte det lokale politi eller 114. Selve anmeldelsen om drabet, det skete mandag den 25. juni 1984 kl. 17.38, hvor en nabokone ringer 3x0 og får kontakt til politiet og fortæller, at hun kort forinden har fundet Maj Hvid liggende dræbt på sit stuegulv. Maj Hvid, en 78-årig kvinde, Ingo, havde boet alene i 6 år i et ensomt beliggende hus. Ude i nærheden af landsbyen Flos, lige her uden for Randers. Nærmeste nabo lå ca. 100 meter derfra, en lille gård. Men hun kunne føle sig tryg ved at bo i området. Hun følte ikke, at der var nogen risiko for, at der kunne ske hende noget. Og så var hun meget tryg ved, at hun havde disse naboer. De havde faktisk en aftale om, at hvis hendes rullegardin, altså hvis Maja Hvids rullegardin, det var rullet ned midt på dagen, så skulle de gå hen og banke på døren, og de havde ovenikøbet nøgle, så skulle de gå ind og så sikre sig, at hun havde det godt. Det var sådan en sikkerhedsaftale, de havde indgået. Det var den weekend, hvor Danmark spillede EM-kamp mod Spanien, og hvor vi tabte på en straffesparkskonkurrence, hvor Preben Elkjær, han brændte. Og jeg kan stadig se et billede for mig, hvordan hans buksebag den var revnet. Det var også den weekend, hvor der var en storm over Danmark. Jeg selv var ude at sejle Sjælland rundt, så jeg husker den ret så godt. Maj Hvids naboer får besøg af nogle venner, der bemærker, da de kører forbi Majes hus, at rullegardinerne er trukket ned. Og det undrer dem, så det fortæller de til Majes naboer. Så nabokonen skynder sig op til Majes hus for at tjekke, om alt er okay. Da hun kommer ind i entréen først, der er mørklagt, går videre ind i stuen, der er også mørklagt, men hun kan se, der kommer lys fra køkkenet og inde på stuegulvet, lige ud fra køkkendøren, der ligger Maj Hvid så på maven, og hun kan se, der er blod. Hun er klar over, at der er noget, der er helt galt, så derfor går hun over og ringer 3x0, det ringede man dengang, således at der kom politi og ambulance til stede. De første, der kommer ud til gerningsstedet, det er Falk. Man ved jo ikke, om vedkommende er i live, men de er ikke i tvivl om, at hun er død, så de lader hende selvfølgelig ligge. Da Randers politi kommer ud til gerningsstedet, der finder de så Maj Hvid liggende på gulvet, på maven. De kan se, der er talrige knivstik i ryggen og på bagsiden af hende i det hele taget. Så de er klar over her at tale om et drab. Så de trækker sig stille og roligt ud af huset igen, afspærer det og tilkalder sig kriminalteknikerne og en retsmediciner, der skal ud og lave en findestedsundersøgelse af liget. Ja, altså, da jeg får besked på en angående min mor, ringer telefonen om aftenen, og jeg får fundet så min svoger i røret, der siger, at min mor er desværre død. Og vi havde siddet og set en kamp, og så kommer beskeden. Han gik fuldstændig i lås.
der er Per ikke røget i 9 måneder. Og så siger han, jeg vil godt have en cigaret. Og vi fik ikke at vide med det samme præcis, hvad der var sket. Vi fik bare at vide, at hun var død, og kriminalpolitiet var der. Jeg tror, at der er sket en ulykke, hun er faldet ned i en stejl trappe, de har. Eller måske en gasflaske er eksploderet, eller et eller andet. Jeg kan ikke forestille mig det andet der. Kriminalteknikerne bevæger sig så udefra ind i huset og konstaterer, at i entréen er der ikke noget. Og når det så går længere frem, så ved døren ud til køkkenet, der ligger Maja Hvid så med næsen direkte ned i gulvtæppet med sine briller på. De konstaterer, at hendes natkjole og undertrøje den er flænset af en kniv. Og man kan se, at hun er påført talrige knivstik. De bevæger sig derfra ud i køkkenet, hvor de konstaterer, at der er talrige bloddryp, men også blodsprøjt. Så selve gerningsstedet, det var i køkkenet. Det var der angrebet, det var sket. Vi havde jo ikke sovet så meget den nat. Og der bliver sagt over for Randers, at det kommer i avisen i morgen. Så næste dag, der stod jeg op og gik ned. Tidligt ned i brusen, der var et billede af farmor på forsiden, og hvad der var sket. Der stod myrdet med 81 knivstik, det har vi så heller ikke fået at vide. Jeg ved bare, at det har været på forsiden af avisen. Det vil gå forunder lidt som det der, altså i detaljer. Det har jeg ikke kunne klare. Og så tænkte jeg, tak skal du have, det skal Per da nok ikke se lige nu. Ja, jamen, der gik mange år, før jeg viste ham den. Jeg tror ikke engang, han har læst den. Den dag, den har jeg jo nok smidt den. Dagen efter, tirsdag den 26. om morgenen, der kontakter Randers Politi rejseholdets ledelse og beder om assistance i efterforskningen af drabet. Og umiddelbart efter tager 2 chefer, en kontormand og 6 efterforskere til Randers. Senere samme dag, der møder jeg op på rejseholdets kontor, og beskeden til mig, den var kort. Pak dine ting og kør til Randers og deltage i efterforskningen. Da jeg bliver bedt om at tage til Randers, der havde jeg været 1 år i rejseholdet. Jeg havde været ude i forskellige småsager rundt omkring i landet, men havde ikke været ude i sådan en egentlig struktureret drabsefterforskning. Så jeg var rejseholdets Benjamin, kaldte man mig for. Jeg var 34 år, men jeg var en ung mand, der sugede til mig, og som var interesseret i at lære en hel masse nye ting. Og det var selvfølgelig med den indstilling, at jeg rejste til Randers og indgik i efterforskningsteamet. Afdøde havde talrige synlige skader. Der var snitlæsioner i venstre håndflade. Der var 2 stiklæsioner i venstre side af brystet. Og på ryggen var der ca. 65 stiksår, gående oppefra og hele vejen ned mod ballerne. Og der var snitlæsioner overfladisk overvejende på ballerne og ned på bagsiden af lårene. Snitlæsionerne på venstre hånd tydede på, at hun havde forsøgt at værge sig mod gerningsmandens kniv. Og det er det, vi kalder afværgelæsioner. På ballerne og bagsiden af lårene var der snitlæsioner og også nogle små overfladiske stiklæsioner. Disse var påført efter dødens indtræden. Og dette kunne man se, fordi det var ikke nogen blødning fra disse læsioner. Der var 2 stiklæsioner i venstre side af brystet, hvor den ene var gået ind og havde lavet en læsion af lægemspulsåren, og hjerteposen var fyldt med blod. En sådan skade, som den afdøde havde her, det vil betyde en hurtig død.
Der er altid et hold, som får til hovedopgave at finde alle informationer omkring den dræbte. Altså fødested, hvem man har været gift med, altså uddannelse og alle de der baggrundsinformationer. Og så selvfølgelig, hvad omgangskredsen var, og hvad var den daglige rutine. Det er det, man i dag kalder for en offerprofil. Hvad foretog Maja sig i hverdagen? Var der nogle faste rutiner? Min mor var sådan en type, der gik hjem med sådan en lille forklæde på, og nu ser rundt altid, og mere eller mindre småbluder. Og hun går lige og snakker. Hun er sådan en glad, tryg dame, kan man sige. Der faktisk ikke har nogen bekymringer. Jeg husker hende som en sød dame. Der var intet ondt i hende. Hun kunne godt lide at snakke med andre mennesker og hendes omgangskreds, og hun levede med i alt, hvad alle andre foretog sig. Hun var også medlem af deres pensionistforening, hvor hun deltog i deres arrangement, og det var hun meget glad for. Der tegnede sig et billede af en 78-årig kvinde, der var enkefru. Hun kom fra Hjørring af, og som havde boet i København i en tid med sin mand, og var flyttet tilbage til Jylland. Som var en del af det sociale liv i området. Hun deltog i alle arrangementer. Meget livlig, meget veltalende, meget talende i det hele taget. Altså, gav udtryk for sin mening, men man havde ikke indtryk af, at hun var uvenner med nogen. Den kriminaltekniske undersøgelse af gerningsstedet, den foregik over 2 til 3 dage. Man skal vide, at dengang, der var der ikke noget, der hed DNA. Der ledte man efter blodspor, man ledte efter fingeraftryk, man kiggede efter værktøjsspor eller andre ting, som på en eller anden måde kunne relatere sig til gerningsmanden. De undersøgte låsene, altså fordør og bagdør, for at se, om der var tegn på oprydning. De undersøgte alle vinduerne, var der nogle af dem, der var brudt op. Og de må bare konstatere, der var ingen tegn på oprydning af noget. Altså alt var, som det plejede at være. Det, der fremgik af efterforskningen, det var, at Maja Hvid, hun fredag den 22. juni 1984, klokken cirka 11, gik cirka 300-400 meter op til krydset, der hed Sommerlystvej, Flod Skovvej, hvor hun tog bussen ind til Randers. Gik i sparekassen, hævede 2.500 kroner kontant. Gik direkte til Skovsen Lavpris, hvor hun købte et køleskab til 1.500 kroner, betalte kontant. Lavede en aftale med dem om, at de skulle levere det mandag formiddag, og at de ville tage det gamle køleskab med, og de også ville installere det nye køleskab. Så tog hun bussen tilbage til Flos, og gik den samme tur tilbage til huset. Sidst på dagen, omkring klokken 17, der kører den nærmeste nabo, dem der boede cirka 100 meter derfra, der kører de op foran huset, dytter i hornet. De har nemlig en aftale om, at hun skal med til en fødselsdag om aftenen over hos nogle andre naboer, en 65-års fødselsdag. Men der sker ingenting, hun kommer ikke ud. Der er rullegardinen trukket ned ind til soveværelset, men man kan ikke se noget. Man tager i døren, og det viser sig, at den er uaflåst, og så ender det med, at nabokonen hun går ind og finder Maja Hvid liggende sovende inde i sengen. Det viser sig, at hun troede, det var klokken 6, så hun har taget fejl af tiden. Hun hjælper hende med at få tøj på, og så ud i bilen og over til den her fødselsdag. Til fødselsdagsfesten fredag aften var der faktisk ret mange gæster. 15-20 stykker. Man fik serveret vin og øl, og der blev talt meget. De øvrige gæster afhørte vi alle sammen for at høre, hvad var der foregået? Havde der været uvenskab med nogen? Havde hun sagt noget, der kunne have fornærmet nogen? Altså, havde der hele tiden, var der foregået noget, der kunne give anledning til, at det her det skulle ske? Vores indtryk det var, at det var foregået i fred og fordragelighed. At Maja havde været, som hun plejede at være, sådan meget direkte, men i en venlig tone. Så vi fandt ikke noget, der kunne give motiv til, at hun skulle dræbes senere på aftenen. Klokken cirka 11, der forlader den første festen, og omkring midnatstid, der er der et ægtepar, der tager Maja Hvid med tilbage, sætter hende af ude foran døren, vinker farvel til hende, de ser, hun sætter nøglen i låsen, går ind og lukker døren til, og så kører de. Og det er faktisk sidste gang, at man ser Maja Hvid i live.
Der bliver lavet forhøringer i hele området, og det er hurtigt overstået. Altså, der bor jo ikke ret mange mennesker på de veje der. Men alle kender til hinanden. Lokalkendskabet er stort. Man ved, hvem der bor hvor, og man kender deres daglige vaner. Men med hensyn til fredag den 22. om aftenen efter klokken 23-24 og så hele natten, så kom der ingen information. Der var ingen, der havde set noget. Så i den periode derfra, hun bliver sat af ved midnatstid fredag den 22. og frem til hun bliver fundet mandag den 25. om eftermiddagen, der er der ingen, der ved, hvad der er sket. Kriminalteknikerne fandt 13 fingre- og håndaftryk på gerningsstedet. Der gik vi jo i gang med alle, vi afhørte, som havde deres legale adgang til gerningsstedet, altså som havde en plausibel forklaring på, hvorfor de havde været på gerningsstedet. De fik ud over, at de selvfølgelig blev afhørt, så fik de så også rullet deres fingre, så vi kunne få deres fingeraftryk, altså samlingsaftryk. Og samtlige, de blev lagt fast. Så vi stod ikke tilbage med et aftryk, hvor vi kunne sige, at det her aftryk, det er meget sandsynligt et aftryk afsat af gerningsmanden. Og alle blev identificeret. Men en anden meget vigtig ting, synes jeg, det er, at man på en stol i sædet finder et knivstik, altså, som jeg mener skal tolkes derhen, at da Mary hun bliver angrebet af gerningsmanden, der værger hun for sig, men hun tager også fat i en stol og holder den op imod ham, således at han har hugget kniven i stolen. Så fortæller det også en hel masse om hvad det er, der er sket, hvad det er for en type gerningsmand. Hvis man skal se så nærmere på, hvad er det så for en type gerningsmand, vi leder efter? Altså, hvilke karaktertræk kan vi sætte på ham? Og det er jo typisk sådan noget, vi går ind og kigger på. Er det en mand, kvinde osv.? Social baggrund og så videre. Altså, der begynder det at blive rigtig svært, men i hvert fald, der er ingen tvivl om for mig, at det er en mand. Det tyder alt muligt på. Også fordi statistisk set, så er det næsten altid mænd, der begår sådan nogle drab her. Umiddelbart så vil jeg sige, fra 15 år op til 50 år, der skal vi finde gerningsmanden. Fordi det er sjældent, vi ser så voldsomme handlinger begået af mænd over de 60 år. Og så er der det der med alle de her mange knivstik, altså det siger jo rigtig meget. Det er jo det, der er vi over i det, man sådan kan kalde lidt for en signatur. Altså noget, der fortæller noget direkte om gerningsmanden. Og det viser i hvert fald, at det er en person, som har en meget lav impulskontrol, altså som ikke er i stand til at styre sin indre vrede. Når man ser så mange stik- og snitlæsoner, som i denne sag, så tænker man med det samme på det engelske udtryk overkill. Og det vil sige, at her er der altså stukket og snittet adskillig flere gange, end det, der har været i gåsøjne nødvendigt for at tage livet af personen. Lige til højre for hende, hun lå på maven inde i stuen, der fandt man, jeg tror, det var 8 knivstik ned i gulvet. Det er jo interessant, når man skal efterforske, fordi hvis man finder en potentiel gerningsmand, som har det karaktertræk, at han ikke kan styre sin indre vrede, så er det selvfølgelig en, man skal interessere sig for, så er det en, som man skal have ind i billedet og arbejde videre med. Når man ser overkill, så tænker man som retsmediciner øjeblikkeligt på, at her må der have været raseri blandet ind i det fra gerningsmandens side. Og det kan være almindelig raseri, men det kan også være det, vi kalder blodrus. At man simpelthen hisser sig mere og mere op under akten. Og det vil sige, bliver mere og mere gal og bare stikker og stikker og stikker. Hvad det siger om ham, det er rigtig svært. Om det er en, der har en tæt relation, eller det er en, der bruger hende til at komme af med sin indre vrede og sine indre aggressioner. Det kan man ikke sige noget om. Altså, der er ikke nok til, at man kan gå ind og sige mere om gerningsmandens karaktertræk. Andet end det med, at han sandsynligvis har en meget lav impulskontrol. Gerningsvåben er jo altid et meget centralt emne at diskutere. I det her tilfælde var der jo ingen tvivl om, at det var en kniv. En lang kniv på omkring 13 cm.
Så derfor var det noget, der fyldte en del i efterforskningen at finde ud af, havde gerningsmanden medbragt gerningsvåben, altså kniven, eller havde han taget en kniv, der lå på køkkenbordet. Man gennemgår skuffer, knivblokke og alt, hvad hun havde af knive for at se, kan gerningsvåbnet være et af hendes egne knive. Men der var ingen af knivene, der reagerede for blod. Altså, det var helt klart, at gerningsmanden han havde medbragt gerningsvåbnet, altså kniven. Senere hen fandt vi ud af, at der var faktisk ret mange knive, lige nøjagtigt af den størrelse, i lokalområdet. Og det var fordi, der dengang lå et slagteri i Randers, og rigtig mange mennesker var ansat på det slagteri, og når knivene de var slidt op der, så var de jo ikke ret tykke i knivbredden, og havde lige nøjagtigt den længde her. Så sandsynligheden for, at gerningsvåbnet det var en slidt slagterkniv, som der var rigtig mange af i området, det var den mulighed, vi arbejdede ud fra. Vi gik ud i medierne ved det her, eller det gjorde min chef, og der blev indbragt rigtig mange knive, fundet i grøfter og alle mulige andre steder, som altså var smidt af fiskere og andre, der havde brugt den til alle mulige gøremål ude i naturen. Men vi fandt aldrig gerningsvåbnet. Så hvis der er nogen, der i dag ved noget, så er der kun én vej, og det er at kontakte det lokale politi. Efterforskningen har klarlagt Maja Hvids sidste dag i live ret nøjagtigt. Fredag den 22. juni tager hun bussen til Randers ca. kl. 11. Hun hæver penge i banken og køber et køleskab. Og derefter tager hun tilbage til Flus. Senere på dagen ca. kl. 17 kører hun sammen med hendes naboer til en fødselsdagsfest. Klokken ca. 24 kører et vennepar hjem fra festen. De ser, hun låser sig ind, og det er sidste gang, nogen ser Maja i live. Mandag den 25. bliver Maja Hvid fundet dræbt af hendes nabo. Alle i lokalområdet bliver afhørt, men ingen har set eller hørt noget mistænkeligt natten mellem fredag den 22. og lørdag den 23. Kriminalteknikerne fandt et knivstik i en spisestuestol. Så derfor er der meget, der tyder på, at Maja Hvid har kæmpet med gerningsmanden og har sat sig til modværge. Alle kriminelle i området, der har lavet indbrudstyverier, de blev jo indevendt, og der var ikke nogen af dem, der var interessante, og der var ikke nogen af dem, som var kendt for at bruge kniv. Vi var meget fokuseret på, at det var en, der skulle have en relation til hende. Som hvem var de mest indlysende at kaste sig over, det var selvfølgelig dem, der var tættest på hende. Hun havde i hvert fald to mandlige bekendtskaber, der kom med jævne mellemrum, typisk en gang om ugen. Den ene, det var en mand oppe i 80'erne, en pensionist, og den anden, det var en mand i 60'erne, en landmand. Manden, pensionisten, efter noget tid, så blev han vippet af pinden af den her nogen 60-årige landmand, som hun åbenbart var mere tilfreds med. Og det gjorde, at der opstod en jalousiproblematik imellem de to. Og det var jo interessant. Det er jo et af de klassiske motiver til at begå drab, og det er det mest almindelige motiv til at begå drab. Så derfor så gik vi i gang med at afhøre det med. Vi startede med pensionisten, afhørte ham i timevis, og så det vigtigste, hvor var han henne på gerningstidspunktet. Og der lavede vi et alibi, som ikke var til at slå i stykker. Han havde ikke været ude i Flus den nat, natten mellem den 22. og 23. Så kørte vi ud til ham, der havde overtaget landmand, 60'erne. Han blev så også bragt ind til en længerevarende afhøring. Og der gik vi gik rigtig hårdt til ham. Virkelig hårdt til ham. Det endte med, at manden han brød grædende sammen. Og vi troede i starten, at det var fordi, det var ham, der havde gjort det. Det viste sig, at han havde et fuldgyldigt alibi. Så de to, der ellers var utrolig interessante, de var ikke interessante mere. De var ude. Adgangsforholdene til gerningsstedet. Altså, der er kun én vej derned til, og det er en lukket vej, og nærmeste nabo, det er en gård. Så hvis man ser på sandsynlighed for, at det er en, der kommer udefra, altså en, der tilfældigt er gået hen og åbnet døren og gået ind til Maja Hvid, det anser jeg slet ikke for sandsynligt. Jeg er overbevist om, at det er en person,
med lokalkendskab. Det er en person, der kender noget til området. Og derfor så synes jeg også, det er sandsynligt, at det er en, hun har en tæt relation til. Kriminalteknikerne fandt jo 13 fingeraftryk på gerningsstedet. Og så blev der også fundet et håndaftryk på sådan et armlæn, altså et træarmlæn. Teknikerne, altså de her fra Centralbyrået for Identifikation, de kunne konstatere, at det håndaftryk det var afsat af nabosøn. Så under afhøringen, der gik jeg jo taktisk frem. Vi vidste jo godt, at han kom der jævnligt. Han kørte jo med Mario, han kom der i huset. Men havde han inden for de sidste måneds tid, havde han da været inde i huset. Og det afviste han klart. Han havde ikke været i huset. Så på et tidspunkt var jeg jo nødt til at konfrontere ham med, dit håndaftryk er altså fundet på en stol lige inden for døren. Og så kom så den næste forklaring om, at han, altså fredag aften, da moren er inde og hjælpe Mario med at få tøj på, fordi de skal til fødselsdagsfest, så går han ind i entréen og går også lidt ind i stuen. Og der kan det godt være, at han lige sådan har rørt ved det armlæn på den her stol. Problemet var bare, at den stod ikke lige inden for døren. Og det passede heller ikke med, at det var venstrehånden, for det var hans højre hånd, der havde afsat aftrykket. Så ændrer han forklaringen igen til, at det var rigtigt, han var blevet træt, og han havde sat sig i stolen. Og det måtte så være der, han havde sat sit håndaftryk. Vi stillede os meget tvivlende over for det, fordi vi vidste jo, at Mario var meget patentlig, og der blev gjort rent, og møbler blev poleret og sådan noget. Så for det første, det der med, kunne det være afsat ved en tidligere lejlighed, det mente vi ikke var sandsynligt. Så det måtte være afsat, da han legalt er derinde om eftermiddagen, eller i forbindelse med drabet. Problemet var bare, at der jo ikke var foregået nogen drabshandlinger inde i stuen, så det gav ikke nogen mening, at han skulle have siddet i den stol. Men der stod vi med det her håndaftryk fra ham af. Og det har altid været et kæmpe problem. Det er, når mennesker, som vi mistænker, har en legal anledning til at være på et gerningssted, så kan du ikke bruge det som et bevis i sagen. Jeg tror, Maja kunne godt af ubetænksomhed komme til at lade en bemærkning falde i en eller anden anledning, der kunne støde nogen, uden at hun har ville noget ondt med det. Men der er ingen logik i det, der sker. Der er ikke rigtig nogen sund forklaring. Men det skete altså, så hvad der skete? Hvad udløser det? Det kan jeg ikke få øje på. Denne her drabsag var jo sådan set for mig den første sådan rigtige drabsag, altså hvor alting var struktureret og kørte i faste rammer. Og jeg kan huske, at på et tidspunkt, der en aften, der tog jeg min tjenestebil og kørte ud til gerningsstedet, og så låste jeg mig ind, tog en spisestuestol, satte den midt på gulvet inde i stuen og lukkede øjnene. Og så gennemgik jeg i hovedet alle disse informationer, jeg havde fra kriminaltekniske erklæringer, fra retsmedicinske erklæringer, fra naboer, fra venner og familie. Hvad er motivet til det her? Hvad er der normalt i huset? Kan der være fjernet noget? Kan der være stjålet noget? På gulvet ved siden af liget, der fandtes hendes håndtaske, og i den, der fandt man 1000 kroner i kontanter. Og jeg kunne ikke udelukke, at han var gået målrettet efter en eller anden værdifuld genstand, men alt var tilsyneladende, som det skulle være med hensyn til værdier. Det er jo en væsentlig ting, fordi nu begyndte vi jo så at diskutere, hvad er motivet til det her? Altså, hvorfor skulle det ske? Altså, hvad var teorien på daværende tidspunkt? Og i og med, at hun lå med blotte underliv, så var der jo noget, der indikerede, at det kunne være et seksuelt motiv. Så ved afhøringen af nabosønnen, som jeg blandt andet foretog, der gik jeg meget ind på, går du på massageklinik, går du på bordel, har du en kæreste? Altså alle disse meget grænseoverskridende spørgsmål blev stillet, og det blev selvfølgelig afvist af ham på alle måder, og vi kunne jo ikke få bestyrket vores mistanke om, at der kunne være et seksuelt motiv bagved. Og senere bliver det også skudt ned, fordi det viste sig, da vi afhørte familie og venner, at Maja, når hun gik i seng, så havde hun altid sin undertrøje på, hun havde natkjole på, men hun sov altid uden trusser. Så det var en naturlig påklædning, hun havde på, da hun blev overmandet af gerningsmanden. Så er der det sidste motiv, nemlig hævnmotivet.
Og der må man sige, når man kigger på de mange skader, altså de der 80 knivstik, og den voldsomhed, som, med den voldsomhed, de har påført hende, så er der jo meget, der tyder på, at der virkelig er noget emotionelt. Altså, at han virkelig har villet dræbe hende. Altså, han har været vred. Der har været en indestængt vrede, han skulle af med. Og der kan man jo godt, og det var der mange, der tolkede det på den måde, og det gjorde jeg også på daværende tidspunkt. Det må være en, der har en relation til hende. Hvorfor skulle han ellers være så vred på hende? Hvorfor skulle en simpel indbrudstyv, som ikke kendte hende i forvejen, hvorfor skulle han påføre hende så mange stik? Og det vidste vi jo faktisk omkring den her nabosøn, fra hans kontakt til naboer og andre relationer, at det var en person, der faktisk kunne blive ret så ophidset. Ikke voldeligt ophidset, men han kunne godt blive meget ophidset i forskellige situationer. Under efterforskningen modtog vi et anonymt brev, hvor brevskriveren på en meget velformuleret og pæn måde skrev, at han synes, vi skulle interessere os lidt for nabosønnen af flere årsager, fordi han var kendt som et hissigt gemyt, at han tilsyneladende aldrig har haft et forhold til en kvinde, og så i det hele taget det der med, at en mand op i 40'erne, han bor hjemme hos sin mor og far. Og så skriver han også, at naboerne, de nærmeste, man kan ikke regne med, at de altid fortæller den fulde sandhed. Vi vil jo rigtig gerne vide, hvem brevskriveren det kunne være, vedkommende lå ind med noget vigtig viden. Så ledelsen gik ud i medierne og beskrev det her brev i et håb om, at vedkommende ville henvende sig. Og så kom der endnu et anonymt brev, hvor at vedkommende åbenbart var noget chokeret over, at det nu kom ud i medierne, at der var skrevet det her brev, men hvor at vedkommende trak lidt i land med hensyn til de her informationer, og der ikke var noget konkret at have det i. Det var bare nogle tanker, vedkommende havde gjort sig. Så der stod vi med en, der havde den samme mistanke, som vi havde, men jeg har aldrig fået identificeret den her anonyme brevskriver, og jeg vil da sige, det er da stadig interessant at fortælle med vedkommende. Det kunne jo være, at vedkommende havde noget mere konkret at fortælle os. Det vi ved, det der er helt faktuelt, det er, at Maja Hvid er sidst set i live fredag den 22. juni 1984, omkring kl. 24.00. Og at hun blev fundet mandag den 25. juni, omkring kl. 17 om eftermiddag. Vi ved også, at gerningsvåbnet skal være en kniv, på en længde omkring 13 cm, måske mere, og en bredde på 2 cm. Vi ved, at gerningsmanden han har tildelt hende omkring 80 knivstik. Vi ved, at han har ikke brudt ind i huset. Han er gået ind gennem en uaflåst dør, eller hun kan også have åbnet døren for ham. Vi ved, at der ikke er stjålet noget fra huset af. Og så ved vi faktisk ikke mere. Vi begyndte at vende bunken og se, var der noget, vi havde overset. Og vi fik igen fokus på nabosønnen. Vi havde haft ham ind til en afhøring tidligere, men nu blev vi enige om, nu skal vi have ham ind til en længerevarende afhøring. Afhøringerne af nabosønnen, de var lange, de var meget intense, og de var meget konfronterende. Det var fordi, de havde en aftale om, at hvis Maja Hvids rullegardin det var rullet ned midt på dagen, så skulle de gå hen og banke på døren og sikre sig, at hun havde det godt. Og der kunne vi jo konstatere, at naboægteparret, deres søn, op til mange gange havde passeret forbi Majas hus, havde set lampen være tændt, havde set rullegardinet være trukket ned. Hvorfor de ikke gjorde det, som Maja hun forventede af dem, når tingene så ud, som de gjorde. Og der ændrede han forklaringen nogle gange undervejs. I starten havde han ikke set rullegardinet, det var rullet ned. Senere hen, så havde han godt set det, men han havde ikke lige tænkt over det. Men man skal tænke på, at han jo, i hvert fald om mandagen, der kørte han jo på arbejde og kom tilbage igen. Så der var i hvert fald 2 gange, plus han havde kørt frem og tilbage i løbet af weekenden. Så det fandt vi jo meget mistænkeligt, at han sådan ændrede forklaringen omkring, hvad han i virkeligheden har set, og hvorfor han ikke reagerede på det. Derudover så kom han selv med en forklaring omkring en rød bil. Han har set med en beskrivelse af, hvad det var for en, hvilket mærke det var.
men vi kunne simpelthen ikke få det til at hænge sammen. Så igen konfronterede vi ham og gik til nabosønnen her, og ændrede så sin forklaring igen og sagde, at det var bare noget, han havde fortalt. Det var ikke noget, det var bare, altså, det var han bare kommet til. Så det hele det blev sådan en grød, men igen, vi undrer os jo over, hvorfor fik vi alle disse mange historier? Hvorfor holdt han sig ikke til sandheden? Altså, det måtte jo være fordi, at han havde noget med drabet at gøre, at det var ham, der var gerningsmand. Rumaflytning i en drabsag, det var meget usædvanligt. Det var meget sædvanligt i narkosager, og det var selvfølgelig meget anvendt i efterretningstjenesten. Men i drabsager, der var det noget, det var virkelig undtagelsen. Det skete måske en gang hver andet år. Men der forelå en kendelse, hvor det fremgik, at nabosønnen, han med føje, var mistænkt for at have begået drabet på Maja Hvid. Og anklageren var gået i retten og havde anmodet om at få en kendelse om, at vi måtte foretage en rumaflytning af familiens ejendom. Så nu laver vi en målrettet aktion imod naboægteparet og deres søn. Vi vil have dem ind på én gang, afhøre dem alle tre samtidig, så vi kunne få detaljer ud af dem, som vi kunne konfrontere dem med indbyrdes. Det var en sædvanlig måde at gøre det på. Og så håbede vi, at de ville tale om, hvad der var sket under afhøringen, og tale om sagen i det hele taget, således at vi måske den vej igennem kunne opklare sagen. Vi havde dem til afhøringer i rigtig mange timer. Jeg tror 10-12 timer blev de alle tre afhørt, altså mor, far og søn. Og der var en hel stribe af faktuelle ting, som vi konfronterede dem med, og som viste sig, at de havde lavet om på, og de havde pyntet på forklaringer og sådan noget. Så vi følte i den grad, at de holdt noget skjult for os. Moren fortalte dem ting omkring nøglerne til Maja Hvids hus, at det var kun noget, hun vidste, og det var ikke noget, sønnen vidste, og det fandt vi så ud af. Selvfølgelig vidste han det. Sønnen udsagde sig selv den ene gang efter den anden, altså bevidste løgne, og han skjulte over noget, så vi synes, at mistanken den blev mere og mere begrundet. Men det endte jo med, at vi til sidst måtte opgive, og så køre dem alle tre hjem. Og så måtte vi så håbe, at der ville komme noget revolutionerende, noget afgørende i forbindelse med rumaflytningen. Vi lyttede i nogle dage, men der kom ikke noget. De talte om dagligdags ting, de talte om de havde fået kaffe under afhøringer, om os politifolk, som de talte pænt også om os, og de var åbenbart ikke chokeret over den meget hårdhændede form for afhøring, de havde været udsat for. Så der kom intet, vi kunne bruge til noget som helst. Så der stoppede sådan set den målrette efterforskning mod nabosønnen. Og jeg må blankt erkende, at vi nok havde en form for tunnelsyn i vores efterforskning. Altså, da vi ligesom fik fokus på nabosønnen, så fik vi tunnelsyn. Altså, vi så kun ham som gerningsmand. I dag, hvor at jeg har de her yderligere 26 års efterforskningserfaring, der ved jeg jo, at der er masser af årsager til, at mennesker lyver. Og det absolut ikke betyder, at man er gerningsmanden. Og hvis man kigger på sagens øvrige detaljer, så må man sige, at vi fandt jo intet konkret, som ville kunne bevise senere hen ved en retssag, at nabosønnen han var gerningsmanden. Drabet blev begået den 23. juni, og da vi nåede frem til november måned, var vi ikke kommet nærmere en gerningsmand. Vi havde vores kraftige mistanker, men vi kunne ikke komme nærmere det. Og så sker der det, at Aalborg Politi bad om assistance til et drab op på Aalborg Banegård, så hele efterforskningsgruppen, vi pakkede vores ting, og så tog vi til Aalborg og startede en efterforskning op. Grundlæggende har jeg det sådan, at jeg accepterer, at når vi har en opklaringsprocent på omkring de der 90 i Danmark, som er nærmest verdensrekord, så accepterer jeg, at der også er nogle uopklarede sager. Men, jeg har det dårligt med det. Altså, jeg vil da rigtig gerne have opklaret de sager. Det sværeste for mig har været at forstå, hvorfor det overhovedet skete. Jeg kan ikke se noget motiv. Det er sindssygt.
Jeg har oplevet mange gode ting med min mor. Når jeg så kommer til at tænke på det, så er det ligesom, det ligger en spære for mig, en bramme for mig. Det mor, der skete på hende, ikke? Og det er svært ved at trænge igennem og komme videre. Så hvis der er nogen, der sidder inde med noget viden til efter så mange år, så vil jeg gerne have, at de kommer frem med det. Så jeg ligesom kan komme videre med mit liv og tænke på mor på en ordentlig måde igen. Ja. Det, der kunne være relevant at få at vide, det er jo, hvis der er nogen, der ligger inde med viden omkring. Selvfølgelig, hvem er gerningsmanden? Det er jo indlysende. Men måske også noget om gerningsvåbnet. Måske noget omkring det her anonyme brev, som vi modtog under efterforskningen. Altså, hvem er brevskriveren? Og ved denne her brevskriver noget omkring? Altså, nogle detaljer, som vi skulle have vidst dengang, som måske kan føre frem til en gerningsmand. Så kunne det være, at vi kommer nærmere en opklaring af sagen. Vi ved jo af erfaring, at det ikke alle, der er i stand til at kunne bære på sådan en oplevelse. Altså, der tænker jeg selvfølgelig på gerningsmanden. Altså, det er jo en ekstrem handling, og hvis ikke vedkommende har gjort sådan noget før, hvis ikke vedkommende er ekstrem følelseskold, altså over i den psykopatiske afdeling, så vil det have fyldt rigtig meget i hovedet på ham. Og derfor kan man ikke afvise, at vedkommende har betroet sig til en ven, eller til noget familie, for ligesom at komme af med det, han har gjort. Min erfaring det er, at der er næsten altid nogen, der ved noget. Der er næsten altid nogen, der på en eller anden måde har fået nogen information. Enten dengang, eller måske senere hen. Jeg vil ønske, at hvis der er nogen, der ved et eller andet, at de så vil give den viden videre, så der kan komme en afslutning på denne her sag. Så vi kan forstå, hvad der er sket. Ved du noget, der er relevant for opklaring af denne her sag, så er der kun én vej, og det er at dreje 114 og kontakte det lokale politi.